I dag er Jasmin startet i sin første klinik som sygeplejerske, og Kevin har en overraskelse i ærmet. Jeg skal ind og købe et armbånd, tror jeg, til Jasmin, fordi hun har startet praksis, eller hun startede på klinik, så vi skal ind i en butik og finde et armbånd til hende. Hun går kun med guld, så vi ser, hvad vi kan finde. Jasmin er klar det med studie, og hendes mor super godt. Jeg ved, hvor hårdt det har været for hende, især når det med hendes mor har været sket, så står hun og klarer det super godt, så hun fortjener en stor gave. Hun har alt muligt det her, så det skal ikke være sådan noget. Hun har også så mange smykker, så altså, hun har virkelig mange smykker, så og så får hun en ferie til Thailand eller Bali, ikke? Så jeg tænker, at det er fint. Jeg kan bare så købe nogle diamantøringer i stedet. Må jeg lige spørge om ting også? Diamantøringer, ikke? Har vi noget af det? Det har vi, ja. Det kan du tro. Der har jeg her en hel række, hvor de starter på noget, der hedder 0,05 stykket. Ja. Og så kører de op i forskellige størrelser. De ligger til 2.700 stykket. Stykket. For et par. For et par? Ja, for et par. Og den næste størrelse, den lige... Så vil jeg hellere have, at vi kører det i stedet for armbåndet. Ja, skal vi gøre det i stedet for? Ja. Jeg kan ikke forestille mig, at Jasmin går med et armbånd, når jeg sådan kigger helt ind af, så et par diamantring er måske bedre. Er det tørre, de blomster, du har? Det kan hun sgu bedst lide. Tag den her, for det. Jeg var effektiv. Jeg tager det her. Det kan jeg godt forstå. Det er smukt. Er det med den samme vase? Med, ja, også med vasen. Ja. Jeg skriver så gammelt, så jeg er nødt til at tage et stort kort. Ja. Okay, det er kun stulle. Det gør du selv. Ja. Og må jeg skrive det her, eller? Ja, du gør det bare. Hej, skat. Jeg er det. Jeg har to diamanter, jeg ringer til dine smukke ører. Og kæft, din charmeur, mand. Jeg elsker dig. Jeg tror, det er fint, eller? Jamen, status er, klokken den er 7:10, og jeg har min første dagvagt ude på Rigshospitalet i dag. Så jeg er lidt træt, men jeg glæder mig til at møde ind og komme i gang. Jeg kunne godt mærke, da jeg startede på studiet, at det var lidt en mundfuld. Og jeg havde måske også taget munden lidt for fuld. Så jeg lavede et delmål for mig selv, som var, at jeg skulle bare nå til første klinik. Hvad siger den? Afdelingen for kræftbehandling. Mener du det? Mm. Ja, hvorfor ikke bare give mig en kæmpe flad, når vi er i gang. Men det er i dag et år siden, jeg mistede min mor, og det tror jeg bare ramte lidt, da jeg så finder ud af, at jeg skal på kræftafdelingen på Rigshospitalet i klinik. Det var helt sikkert den hårdeste morgen, jeg nogensinde ville være udsat for i hele mit liv i dag sidste år. Så. Nu står jeg her og starter på min første klinik, så det er mega sejt. Jeg er faktisk lidt stolt af mig selv. Lige nu er vi på vej på Rigshospitalet for lige at hente hende og overraske hende, så ja, det er det. Jeg har tænkt mig at spørge lidt ind til, hvordan det har været, hvordan det hele har foregået, men jeg tror først ikke det, at de starter i morgen. Så det er nok først der, hun kan fortælle ting, men helt klart har jeg kunnet mærke på hende, især i går, at hun var presset. Selvom jeg spurgte hende sådan, eller jeg sagde til hende sådan der, at hun skulle nok klare den, og så sagde hun, det ved jeg godt. Så hun er sådan der mentalt stærk nok til det, og sådan. Det er vigtigt for mig at støtte Jasmin, fordi hun også støtter mig. Og der skal være den der balance. Hvis du kun gik den ene vej, så ville det være noget bøvl. Så det er vigtigt for mig også at støtte op om hendes ting. Nej! Et værre, hva'? Ind i bilen. Ja. Det betyder enormt meget for mig, at Kevin han...
han sætter tid af til at komme forbi og hente mig her på min første dag. Det er virkelig dejligt at mærke hans støtte, og jeg sætter virkelig pris på det. Hvordan gik det, skat? Men det gik godt. Hvordan gik det? Godt. Er det fedt? Ja, men det føles virkelig rigtigt. Og jeg er virkelig sådan, jeg havde ikke rigtig lyst til at skulle hjem. Nej. Jeg ville hellere bare blive der. Ja. Jeg har bare en følelse af, at det er det rigtige for mig. Jeg kunne mærke, at jeg blev sådan helt, det dirrede helt i min krop, da jeg kom op og lige så, hvilken afdeling jeg skulle være på. Og jeg lige prøvede min uniform, og det føles rigtigt. Jeg håber, det fortsætter sådan. Og så var jeg lige op og se, hvor jeg skulle være henne og sådan noget. Det var bare, altså godt mærke, at det kom tæt på. Ja, ja, ja. Men jeg glæder mig til at møde i morgen. I dag har primært bare været introduktionsmøde. Jeg har været nede og hente uniformer. Jeg har været op og se, hvilken afdeling jeg skal være på de næste par uger. Så det har primært bare lige været sådan noget ude og snuse lidt i dag, og så har jeg første rigtige dagvagt i morgen. Mit første delmål var klinik, ja, nej, og der stod jeg i dag, så det var virkelig dejligt. Det er også det. Mm? Jeg er stolt af mig. Tak. Det er jeg vildt. Ja, altså, jeg ville ikke kunne klare det. Du troede heller ikke, jeg kunne klare det. Nej. Altså, jeg kan godt mærke, at det har været mit primære fokus, men der skal lægges mere fokus i, fordi ja, der er ikke noget, der må spænde ben for mig i forhold til, hvis jeg er lidt bagud med nogle af fagene eller sådan noget. Ja, ja. Nu må det ikke være her. Nej. Altså, jeg skulle da ikke være sengelæggende derinde i mange. Jeg skulle ikke have noget med dig at gøre, hvis det skulle ligge derinde. Jeg tror, at hvis Kevin han var patient, så ville han drive sygeplejerskerne til at være ned. Han ville bare ligge og hive den snor. Du er sådan en slæske, der ligger kalder på sygeplejerskerne inde på din stue, ligger trykker på hjertestopknappen, så alle damerne kommer løbende. Til dig. Spiller du om jer, den du har. Få lige tryk der. Ja. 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 Nej, jeg skulle da ikke hjælpe, hvis det var dig, så ville jeg trykke. Så skal han hjælpe med det ene, så skal han hjælpe med det andet, og så gør det ondt der. Ej. Ding, ding, ding. Der bliver heddet den klokke mange gange, tror jeg. Han vil aldrig hjem. Der er damer, der er mad, der er rent sengetøj, man bliver puttet. Den er god, den er hjemme. De ville lade mig ligge, hvis jeg fik hjertestop. Tænk, fuck ham der. Skulle du have alle dine armer egentlig? Første morgen. Okay. Alt skal af. Min negle, fuck. Du må ikke have øring eller noget i. Jeg tror gerne, jeg må have øring i, der ikke hænger. Men jeg har bare ikke noget på. Nå, skat. Ej, det behøver du altså ikke, skat. Jeg synes, det er så sødt, at Kevin han har været ude og finde en gave og nogle blomster til mig. Det betyder alt for mig, og jeg havde virkelig ikke forventet det, så det var virkelig rart. Hvad er det? Må jeg gerne udlægge pappet? Ja, fuck. Ej, skal jeg... To dæmmer, det ved du ikke. Lad nu være. Og så skulle du lige læse på det kort der. Nå, hold da op. Hvis du kan læse det, nu må du se. Det kan jeg da godt. Hvorfor er det så underligt, skat? Det skal du så ikke. Det var ikke lige den reaktion, jeg havde regnet med. Nej, undskyld, men det behøver du ikke jo. Du gør ikke. Det betyder virkelig, virkelig meget for mig, Kevin, han lige giver det ekstra. Fordi han godt ved, at det har været en lidt hård periode for mig, det her. Der har været mega meget. Det her, det viser bare alt. Ikke, at der skal gaver til, men at han har været ude og bruge tid på det og skrevet et kort og sådan noget. Jeg synes simpelthen, det er så sødt. Hvad står der? Der står, at du er meget stolt af mig, og at... Jeg har øreringene, og at vi skal 14 dage til Thailand eller Bali, det er op til mig selv. Tak, skat. Nu er spørgsmålet bare, hvor vi skal hen, og hvornår vi skal afsted, men han er bare så god, altså. Det er totalt sødt. Ej, de er så flotte. Så er det sådan med, at i morgen, hvis du vil være en større, men jeg tænker, at det skal ikke være større, vel? Ej, det er så fint. Det er lige mig. Jeg må også have dem på i klinik. Ja, det er det. Når man klarer sig godt, så skal man også have en belønning. Okay? Hvis du vil se hele afsnittet, så klik her. Hvis du vil se flere klip på YouTube-kanalen, så klik her.